Hej alle sammen. Velkommen tilbage til min Disney Princess Challenge, hvor vi er i gang med generation 8, som er den skønne, skønne Mulan her. Vi er gravide, og vi kommer i tredje trimester om 21 timer, så der er stadig en del tid til, at vi ligesom får et barn. Men jeg tænkte, at vi i dagens episode måske skulle holde et lille bryllup, fordi ham vi er gravide med, det er vores kæreste, og det er, hvad kan man sige, ja, det, han er egentlig ikke mere end det, men jeg tænker, at vi skal have ham herhen. Han sover sikkert klokken 4 om natten, det havde jeg ikke lige set. Men vi skal have ham herhen, og så skal vi skal giftes med ham, så vi får ham ind i husholdningen. Og ja, han sover. Men derudover, så det venter vi lige på, men derudover så er der mange, der har spurgt, om vi ikke godt kan se stamtræet. Og det er her. Det er meget, meget flot stamtræ. Alle er i juletøj, og jeg ved ikke lige hvorfor. Jeg skal ikke kunne sige hvorfor. Men vi har vores mor, som er Belle, mormor Rapunzel, oldemor, Anna, Tip, oldemor, Aurora. Og så har vi Tiana, og her der gik den ligesom galt med, jeg tror, der var et eller andet. Han fik den ene der. Askepot og Askepots mor er Snehvide, men der gik et eller andet galt. Hun er her ikke. Så lang ja. Række her. Jeg ved ikke, hvorfor han ligesom fik de her forældre. Jeg ved ikke, hvad der gik galt. Det var lidt underligt. Spillet var ret nyt dengang. Det er ret længe siden, jeg startede. Så det har nok noget med det at gøre, at der var nogle fejl hister her. Jeg tænker, at vi lige skal have købt noget frugt her. Køb frø. Blomster, frugt der. Lad os købe 15, fordi vi skal have spist nogle jordbær. Og så tror jeg faktisk, det er popmusik, man skal høre. Og vi købte jo også de her to flotte billeder. Den ene kan være sådan nogenlunde her måske. Lad os prøve at se. Det er ret sødt, men jeg vil gerne have den sådan længere ned. Kan vi det? Kan vi få lov til det? Ja. Sådan lige der. Super fint. Og det andet, vi købte, det var sådan lidt mere makabert, så det skal nok igen på børneværelset. Men det kan vi måske sætte her, bare for fordi, at så er der noget. Super fint. Super flot. Jamen, så lad os lige få åbnet de her frøpakker. Så alle sammen, åbne dem op. Så håber vi, der er nogle jordbær. Det kan godt være, at vi skal plante et jordbær. Bare fordi, det er ret sjældent, man får jordbær efterhånden, synes jeg. Jeg synes faktisk, at det er mega svært at få jordbær for tiden. Jeg mener, der er et eller andet, der er lavet om i det. Jeg kan faktisk ikke helt huske det, men jeg kan se, at vi får ingen jordbær. Så det kan da godt være, at jeg husker fuldkommen forkert. Det gør jeg nok. Hvordan er det nu, lige man får jordbær i dag? Jeg kan simpelthen ikke. Der er ikke nogen jordbær i den her. Ingen jordbær. Nope. Jeg tror faktisk næsten, at vi skal ud og finde nogle jordbær. Og jeg ved ikke, om jordbær vokser om sommeren i Sims. Det burde de næsten gøre, men jeg skal ikke kunne sige det. Jeg tror egentlig, at jeg har tænkt mig at snyde lidt og bare få en jordbærbusk herind, og så bruger vi den. Okay, det eneste jordbær, jeg faktisk kunne snyde ind, det er det her jordbær, som er chokoladeovertrukken. Og det tror jeg ikke rigtig virker. Lad os lige prøve at se. Vi kunne bare rengøre den. Vi blev slået af den der. Okay. Ud og rengøre det fine jordbær. Tralalalala. Okay, er det rent nu? Vent. Rengør, så smider vi det ud. Okay. Jeg prøver lige at se. Er det fordi, jeg har købt en forkert pakke? Lad os prøve at se. Optag video. Ej, det er det, jeg laver lige nu. Vent. Det er fordi, det her det er noget mærkeligt noget. Okay, det er den her, vi skal have fat på. Lad os se. Bestil og frø. Begynder katteurtepakke. Katteurter. Nej. Havefrugt. Jamen. Jeg tror simpelthen ikke, at de hører til om sommeren, så vi prøver lige at købe bare 4 mere her. Åbn dem op. Giv os et jordbær. Vi vil gerne have et jordbær. Rigtig gerne have et jordbær. Åbne den sidste. Okay, ingen jordbær, men utrolig mange andre ting. Så lad os lige sætte lidt dem her. Det er egentlig en god måde at snyde sig til penge, det her. Det er smart. Så må vi jo gå ud og finde nogle jordbær. Så jeg tror, jeg har en idé. Vi gør sådan her.
Har vi noget sted, man kan høre musik? Det kunne være rigtig rart, hvis vi havde det, fordi vi skal høre til popmusik. Er jeg ret sikker på, at det er... Okay, ind og bestil en radio. Lad os se. Herinde i dagligstue og en radio. Så lad os se, kan vi ikke stille en radio her på måske? Nej. Okay. Det gør vi bare alligevel. Vi siger bare BB Move Objects On. Og så hæver vi den. Hvis jeg lige kan få lov til det. Jamen okay, så jeg ved ikke lige, hvorfor det ikke virkede, men så stiller vi der bare sådan en stor en der i stedet for. Og så siger vi lyt til, og så siger vi her, pop. Og så imens hun går ind og lytter til popmusik, så leder vi efter en jordbærbusk. Det er lavendel, ikke? Det ligner lavendel. Okay, det er noget helt andet, men det ligner lavendel. Og hvad er det her? Æbletræ, okay. Jeg vidste godt, det ikke var jordbær, men det var bare lige, hvad det var. Og hvad er det her? Jordbær. Okay. Så jordbær vokser slet ikke lige nu. Fantastisk. Det er noget med, at de der ting, jeg køber, som gærs æbler og sådan noget, det er jo bare noget med sæsonen, er jeg ret sikker på, efter der er kommet seasons-pakken. Så ja, det kan vi så ikke få alle andre tider, end det er nok foråret eller efteråret, eller sådan noget, man kan få det. Lytter vi stadig til pop? Okay, fordi det er ret vigtigt, at vi får en pige. Hvis ikke vi får en pige, så prøver vi da bare igen. Men altså, vi skal have en pige for at komme videre i generationen. Og det er spis is dag i morgen. Dejligt. Jeg har egentlig også lidt et spørgsmål, fordi jeg føler, at vi er gået lidt i stå med Disney Princess Challenge. Og en velkomstkomité. Velkommen til nabolaget. Tak skal du have. Lad os hilse munter til hende. Jeg føler, at vi er gået lidt i stå og måske har lidt brug for en pause. Jeg ved godt, at vi har holdt en pause. Det var en meget kort pause på 4 andre afsnit af noget andet. Men alligevel... Vi har holdt en lille pause, men jeg føler lidt, at det er tid til, at vi holder pause igen, når vi er færdige med den her generation. Altså når vi er klar til at gå videre til generation 9, så kunne vi måske godt holde en lille pause og lave noget andet i mellemtiden. Skriv en kommentar om, hvad I synes, har I lyst til bare at gå direkte i gang med sæson 9, eller generation 9 hedder det. Eller vil I gerne have en lille pause og spille noget andet Sims i mellemtiden. Og hvis I gerne vil have noget andet, så skriv også lige en kommentar om, hvad det skulle være. Jeg har lidt overvejet, om det skulle være Asylum Challenge, hvor jeg ligesom bruger en simmer, jeg laver, og så skal jeg bruge 7 andre simmer, og det kan ligesom være noget, I laver. Så det var lidt en idé, jeg havde, som kunne være lidt sjovt. Det er en idé, jeg har fra Mia X. Simming, dengang hun lavede det for rigtig, rigtig lang tid siden, da hun stadig spillede Sims på YouTube. Så lavede hun den challenge, og hun brugte sine seers simmer til ligesom at have med, og det synes jeg egentlig var meget sjovt, og en rigtig god idé. Så det kunne jeg rigtig godt tænke mig. Så hvis I kunne tænke jer, det er mellem generation 8 og generation 9, så må jeg gerne sige det. I må også gerne sige, hvis I gerne vil have det efterfølgende. Jeg tænker, vi rydder lige op her, og så tror jeg, vi får ham her inviteret over. Det er nok nemmest at gøre det her, end faktisk inviteret til at hænge ud. Jeg er ikke sikker på, at vi kan lave en begivenhed, når velkomstkomitébegivenheden er her. Men ja, så må vi lige vente. Han kan jo lige komme på besøg. Han kommer lige om lidt. Han er der. Hej. Hej lige. Velkommen til. Måske næste gang. Måske næste gang hvad? Okay. Nej. Du må ikke tage på arbejde. Det må du simpelthen ikke. Du må ikke tage på arbejde endnu. Vi skal garanteret også på arbejde. Men vi planlægger lige en social begivenhed. Nej, vi skal ikke på arbejde. Hvorfor skal han på arbejde? Vi arbejder med det samme. Det kan også være, han bare skiftede til tøj. Lød som om, han skulle på arbejde. Okay, lad os prøve at se her. Vi vil gerne have et bryllup, og det må gerne have målbegivenhed. Vi kan ikke sige videre. Vi har faktisk slet ikke spurgt ham, om vi vil giftes, eller om han vil giftes med os. Det bliver vi simpelthen nødt til lige at gøre fri til. Sådan. Hvor dejligt. Hun frer. Okay. Vil han gerne? Han tager den i hvert fald på. Det virker, som om han gerne vil. Hvor dejligt. Yay. Sådan. Og så... nu kommer jeg til at trykke, at vi skulle ind på midten. Så vil vi gerne planlægge en social begivenhed. Hende der, hun er helt våd. Det ligner, hun står og drypper. Jeg ved ikke, hvad der er galt med hende. Men vi skal planlægge en social begivenhed. Og så hun er helt ked af det over væren. Hun kendte engang væren. Men okay. Bryllup. Yes. Gæster. Gaston og den anden lige. Og Belle. Og
Hvor er vores far hen? Der, prins Adam. Og hvem skal vi med invitere? Vi inviterer nogle flere, gør vi ikke? Hende der er vi okay gode venner med. Her er det også okay. Sådan der. Det må være det. Dem inviterer vi, så vi vil gerne have en leverandør. Og vi vil gerne have en mixolog. Og vi vil gerne have en musiker. Sådan. Og vi skal bare holde det her, hvor vi bor nu. Den var lige der. Og så, yes. Så går vi i gang. Og vi skal jo lige have sat nogle ting ud i haven. Så det hele bliver perfekt jo. Lad os se en gang. Vi skal have sådan en bryllupstribune ting. Er det ikke her, den er? Jeg kan aldrig huske, hvor den er. Bryllupsbue. Bryllup. Der. Det er ikke den, jeg vil have, men okay, vi tager den. Eller skal vi lige se, hvor den er hen, hvis vi gør sådan her? Så den her. Der var den, jeg gerne ville have. Den er fin. Jeg kan faktisk rigtig godt lide den her. Så skal vi ikke tage den. Og så kan vi gøre det her henne ved, ved søen der. Og så kan vi lige flytte de her herhen. Sådan der. Sådan der. Og så kan vi købe lidt ekstra. Og den kan så ikke være der. For tæt på kan den komme. Okay, bare dertil. Så køber vi lidt ekstra sådan her. Sådan der. Så må vi lige rykke det der lidt. Så det bliver midten. Jeg ved ikke engang, hvor mange gæster vi inviterede, men så kan vi lige gøre sådan her. Bum og bum. Det står lidt sjovt. Vi gør det sådan her. Det er fint, tror jeg. Ah, irriterende. Sådan der. Jeg ved ikke, om folk kan komme derind nu. Det er altså lidt besværligt. Okay, ved I hvad? Det må være nok. Resten må bare stå op. Og så skal vi have en bar. Skal vi selvfølgelig have det herinde. Selvfølgelig skal vi have en bar. Og vi skal have det her, hvor vi kan tilføje mad på. Selvfølgelig skal vi have det. Så kan vi tage den der. Og så vil vi gerne have den her. Og så skal vi lige have en bar. Vi tager den her bar. Og vi stiller den. Den skal være hvid. Selvfølgelig skal den være hvid. Vi stiller den lige ved siden af. Er det ikke det, vi gør? Jeg tror, at det er det, vi gør. Så tror jeg ikke, vi mangler så meget mere. Vi vil gerne lige have noget, hvor der kan blive spillet musik på. Er det her en musik? Der er skak og sådan noget. Der er nogle musikinstrumenter, men jeg vil gerne have den der, men den kan vi ikke få. Så tager vi den her i hvid. Den stiller vi også herom måske. Hvordan skal vi stille den her? Vi har ikke særlig meget plads. Vi stiller den herovre så. Sådan der. Det kan vi godt høre hele vejen derhen. Fantastisk. Og så siger vi her, server alle og fyld springvandet med chokolade. Og så skal vi også have lavet en kage. Vi kan lige fjerne fordavet mad. Og så skal vi lige have lavet en kage her. En rigtig flot kage vil vi gerne have. Jeg tror faktisk, hvis vi går ind og siger gourmetmåltid, så kan vi få den der kage. Det er sådan en rigtig bryllupskage. Hvor er vi fine. Jeg ville egentlig have haft en hvid kjole på, men det er okay. Det er okay. Se lige, hvor lækkert. Og så går vi ind. Vi skulle måske have lavet alt det her, inden vi begyndte at have brylluppet i gang. Men det er okay. Det er okay. Vi laver kagen nu. Hvad mindre hun er i gang med at lave kage? Det er irriterende, at man ikke kan se, hvad hun er i gang med at lave. Men hun er i gang med at lave noget. Så lad os prøve at se, hvad det bliver. Ej, det er godt nok en kedelig kage. Det hedder med en kedelig hvid kage, den der. Nu skal du bare vente og se på, hvad jeg laver. Ja, den er flot. Den bliver rigtig flot med det der på, men altså. Nu laver jeg en her, og den bliver rigtig god. Og vi har brugt en fjerdedel af tiden på at lave det. Kan du gå væk? Kan du lige? Jeg skal bruge den der. Jeg har slet ikke tid til det der. Kan du stoppe det der? Tak. Fortsæt. Sådan der. Fortsæt med den. Nej, flyt dig. Okay. Hende der, hun er irriterende. Nul stil. Og så siger vi, nul stil. Hvor blev vores kage nu af? Der er kagen. Fortsæt. Okay. Tak. Så gik vi endelig i gang. Og folk er ved at få drinks, og gæster skal se ceremonien og sådan noget. Yes, vores gourmetmåltid fungerer. Tilføj bryllupsfigur. Det kan den ikke, fordi den ikke står på midten. Sådan der. Bryllupsfigur. Sådan der. Og så kan vi stille det.
Hallo? I kan da ikke bare stille jordbær her? Hvor er I gang i? Hvad er det, I laver? Hvor er dit tøj hen? Lige har ikke noget tøj på. Jeg håber bare, at I ikke valgte noget tøj til hende. Okay, lad os lige fylde den der igen. Og så stiller vi lige alt det her væk. Hvad er de gang i? Altså, prøver de bare at ødelægge mit bryllup med vilje? Sådan. Væk med det. Væk. Okay, jeg ved ikke lige. Det er også lige meget, okay? Vi skal bare lige fjerne de der to øverste. Stil væk. Og stil væk. Ja, du kan ikke stille dem nogen steder. Smid ud så. Okay, den kunne du godt stille væk. Og smid den der ud. Og så kan den her stå på midten. Der er en til. Og halvdelen af tiden er gået. Smid ud. I skal ikke stille tingene der. Stop det. Okay. Og smid den der ud. Mange tak. Og så siger vi... Her, så siger vi, server mad. Jeg vil gerne servere det hele, men det kan vi ikke. Fordi der står noget her på. Okay, væk med den der. Og smid ud. Ikke? Kom så. Hun er virkelig sulten. Kan vi snart få gang i det her bryllup? Det er ikke så godt. Server alle. Og så går vi simpelthen bare i gang. Nu gælder det om at gå i gang. De er temmelig, at jeg har glemt at give hende der noget festtøj på. Men det er okay. Så, nu bliver vi gift. Kigger folk? Please, siger folk kigger. Ja, yeah, gæster ser ceremonien. Kig på vores ceremoni, venner. Kig på vores ceremoni. De sidder, og det ligner, de kigger. Men den siger, de ikke kigger. Tissede vi lige i bukserne? Ej, det gjorde vi bare ikke, vel? Vi blev ikke gift, fordi at hun tissede i bukserne. Det er simpelthen det værste bryllup, det her. Sådan, nu bliver vi gift. Vi lugter lidt, men det er okay. Bliv gift. Bliv så gift. Sådan, nu bliver de gift. Nu bliver de gift, tror jeg. Bliver jeg gift nu? Byt ringen. Come on. Tiden er snart gået. Okay, de bytter ringen. Yay! De blev gift. De blev gift. Den skal lige godkendes. Sådan der. Yay, det blev et godt bryllup og det hele. Og så skal vi skære bryllupskagen. Du kan få din gifte til mig til at flytte sammen. Ja, yeah, han skal selvfølgelig flytte ind her. Okay, yay! Og så skærer vi bryllupskagen, og det er bare så hyggeligt. Og så tror jeg egentlig gerne, at Dina, hun vil bade bagefter. Tænker jeg. Det er... Åh, se hvor fint. Det er sådan helt lyserødt og alt muligt. Åh, hvad er det her? Kuifisk, piratfisk, hajer. Alfa. Hvad er det her? Jeg har aldrig set den her før. Hallo? Jeg vil gerne have alfa. Vi gør lige rent, og så tilføjer vi nogle alfa. Det vil jeg gerne se, hvordan det ser ud. Det har jeg aldrig set før. Jeg ved ikke, hvad det er. Hun er gået lidt til stå i gang. Ja, du er træt og alt muligt, men det er okay. Det er også en hård dag, og du er højgravid, og det har været en okay dag, selvom at brylluppet gik lidt galt. Okay, lad os prøve. Nu gør vi lige rent her. Og så... Oh, hvor er de fine... Fjern, leg, nyd, spring i. Woo! Oj, forsvandt vi? Hallo? Hallo, kom op igen. Hallo? Okay, jeg ved ikke, hvad vi gjorde. Hvad er det her? Undgiv beboere fra den lysende, eksotiske vandhave. Mulan trodsede døden og dykkede ned i beboernes domæne for spænd. Var det farligt at gå derned? Det vidste jeg ikke. Er der en snegl? Nå, jeg vidste ikke, det var farligt at gå derned, så havde jeg ligesom ikke gjort det. Men det var nok meget heldigt, så... Okay, vi er meget selvsikre, men vi er også meget trætte og meget beskidte. Og nu er vi blevet gift, og vi vil gerne flytte sammen nu. Så er vi simpelthen flyttet sammen, og vi har fået en belønning. Det er dejligt. Nu har vi fået alle hans penge, så nu er vi simpelthen røget over 1 million igen. Han er meget flytende. Det må han så være. Han skal tisse, kan jeg se, og så skal han have lov at sove. Alle gæsterne går hjem nu, så han går på toilettet, og så går han i seng. Han har ikke brug for at spille computer lige nu. Det har han simpelthen ikke brug for. Han har det ret godt. Og så, jeg tror faktisk, han behøver ikke gå i seng endnu. Han kan få lov at rydde op hernede, fordi at alt det her, det er simpelthen rydde op. Og den der kan vi så stille væk, og stille væk, og den der gider vi ikke gemme.
og det her rydder vi også op. Vi rydder alt det her op, nu er køen fyldt. Så vi venter lige på, at han får ryddet lidt mere op. Der er også noget herude. Jamen altså, nå, han rydder alt op. Fantastisk. Dejligt. Sådan. I gang med dig. Hvorfor bruger han ikke den der? Han kan måske ikke komme til. Nå, er der også noget herop? Jamen altså. Jeg ved ikke lige. Han vil ikke bruge den herovre. Ej, så gider vi ikke stille den der væk, fordi nu er den også gammel. Ja, ud med den. Okay. Nu bliver alt gammelt. Kan vi selv gemme det her? Det her kan vi selv gemme, for det har vi selv placeret. Så det gemmer vi. Sådan der. Også den der. Er der mere mad herover? Niks, der er kun kagen. Okay, så skal det her ryddes op. Og den her skal ryddes op. Ej, hvor er det her så fine, de der. Jeg ved ikke, hvad det er. Men de er mega flotte. Jeg ved ikke engang, altså jeg ved ikke, hvad det her overhovedet er. Den var her bare. Det er ligesom downloadet huset. Okay, har vi snart ryddet op? Eller hvad? Så, skynd dig at blive færdig, ikke? Hvorfor, hvad er der? Hvorfor vil du ikke tage den der? Er det fordi, den her er vejen? Så hvis nu vi flytter den her op, og hvis nu vi flytter den herud, så kan det være, at han vil bruge det i stedet for at gå ovenpå hele tiden. For det er da godt nok spild af tid. Ja, se, nu brugte han den der. Han går stadig ovenpå. Den vurderer han er den, der er tættest på. Fordi der er slet ikke en derinde eller herover. Slet ikke. Okay, og så ud og hente det der. Kan vi rydde den her op? Okay, vi kan godt hjælpe ham lidt. Vi kan rydde det op, vi selv kan. Den der kan vi ikke fjerne. Så den rydder vi også op. Kan vi fjerne den her? Nej. Smid ud. Du skal bruge en skraldespand eller en vals. Vi har en skraldespand eller sådan. Okay. Og smid ud. Okay, han kæmper hårdt her. Det gør han altså. Det her kan vi heller ikke smide ud. Så det må han også gøre. Nu er det spis isdag. Yay! Sådan, og vi skal have lidt forskellige ting. Men det bliver altså ikke lige i dag. Lige nu rydder vi op. Og så skal han altså i seng. Så når han lige har gjort det sidste, jeg satte ham til, så kan han få lov at sove. Og så kan Mulan altså lige få lov at rydde resten op. Hun kan rydde det her op. Smid den ud, og den her kan vi godt selv. Sådan ud med den. Yes, er der mere skrald her? Det virker umiddelbart ikke lige sådan. Så lad os lige sætte de her stole på plads. Sådan der. Det gælder om at rydde op efter sig. Den der skal vi ikke have. Barn skal vi ikke have. Hov, den busken vil vi gerne have. Det her skal vi ikke have. Og den der skal vi ikke have. Okay. Jeg tror, at så har vi fået slettet alt det, vi ikke skulle have mere. Så er det simpelthen bare at kigge, om alt er ryddet op. Og alt ser umiddelbart fint ud nu, synes jeg. Det var dejligt at få ryddet op. Ej, se nu der. Alt var ikke. Du skal bruge en skraldespand. Jeg har en skraldespand lige der. Tak. Så kan du lige rydde det her op. Det vil gøre mig rigtig glad. Ud med det. Fantastisk. Og en til. Ud med det der. Og smid det ud. Og Mulan skal på arbejde. Og hun skal tage på arbejde. Skal han ikke også på arbejde? Jo. Så er jeg på arbejde. De arbejder med det samme. Skulle de meget gerne. Ja. Sådan der. Ja, de kan jo ikke rigtig blive forfremmet mere. Så jeg gider ikke rigtig lave den der arbejdsopgave. Og dagens post er leveret. Vi har fået regninger. Fantastisk at få regninger. Lige dagen efter man er blevet gift. Men sådan. Sådan er det jo, det styrer man jo ikke selv. Jeg tror, nu tror jeg, at alt er pænt og rent, som det skal være. Ham her, han skal lige stoppe og tage på arbejde. Det bliver han simpelthen nødt til. Men jeg tror også, at det bliver det for dagens episode. Jeg håber virkelig, I kunne lide, hvad I så. Hvis I kunne synes, at man gerne smide videoen et like, så bliver jeg mega glad. Husk også, at man gerne abonnerer på min kanal, hvis I ikke allerede har gjort det, og godt kunne tænke jer at se mine fremtidige videoer. Der er link til det lige nede i beskrivelsesboksen. Og så håber jeg virkelig, at vi ses i min næste episode. Ha' det rigtig godt indtil da. Hej hej.